Hej, jeg er Morten Matras, founder af LeadDoubler. Jeg vil vise dig, hvordan man laver en online beregner simpelt på 5 minutter. Man logger ind på sin LeadDoubler kontrolpanel. På kontrolpanelet kan man se statistik, sine landing pages og sine integrerbare beregnere. De her er bygget, designet til at sættes ind på en hjemmeside. De er en lille smule rigide i deres design, flotte, men en lille smule rigide. Landing pages er mere fleksible og min personlige favorit. Nu vil jeg vise jer, hvordan vi laver en landing page med dynamisk output på samme side som inputtet. Landing pages skal udgives som mobile beregnere eller som webbaseret beregner. Mobile beregner i form af apps eller webbaseret til mobil. De er fuldt responsive. Lad os se at komme i gang. Kom i gang ved at trykke på New Project herovre. Så kommer vi ind i vores template butik. Her kan man se, hvilke templates man kan bruge. Vi har nogle simple hvide, hvor man kan skifte farverne på. Vi har også en med en baggrundsbillede, som kan skiftes ved hjælp af en lille smule kode. Lad os prøve at lave en simpel, hvor vi har en input-del til venstre, og noget tekst til højre, vi kan skifte ud med noget fuldt dynamisk. Vi vælger den, og klikker på Edit Landing Page for at begynde at redigere. Nu kan man klikke på de elementer, man gerne vil redigere. Vi en beregner. Det kunne fx være en besparelsesberegner, vi vil lave. Så kunne det være, at man gerne vil have din besparelse. Det skal stå her. Det skal måske stå i kroner. Vi skal have tallet til at opdatere sig, afhængig af, hvad brugeren taster ind. Input-delen kommer til at være herover, kommer til at bestå af nogle sliders, og så kommer output-delen til at være her. Vi definerer beregneren i et regneark. Her er regnearket, og der beskriver vi input og output. Det kunne fx være noget med antal og pris og besparelse og investering. Prøver vi at lave en beregner, hvor vi prøver at lade som om folk køber det samme igen og igen, og at de kan lave en besparelse på det imod at lave en initial investering. Vi siger måske, at man køber 5.000. Det køber man måske til 5 kroner. Man kan lave en besparelse på måske 10%, og den initiale investering vil være 8.000 kroner. Det her kan vi måske sige skal være en slider, der går fra 100 til 100.000. Prisen kan være en slider, der går fra 1 til 20. Besparelsen kan være en slider, der går fra 0 til 100. Man kan ikke spare 100, man kan måske spare 80%. Og investeringen kan være en slider, der går fra 1000 til 200.000. Nu har vi defineret nogle sliders. Nu skal vi definere, hvad outputtet skal være. Det kan man gøre ved at skrive resultat. Alt det nede under ordet resultat er output, alt det op over er input. Her skriver vi jeres forventede besparelse. Det er altså et helt almindeligt regneark, vi bare bygger, sat op på en lille smule speciel måde. Den forventede besparelse kunne fx være antal gange med pris, det er en total omkostning, gange med besparelsen, divideret med 100 for at få det i procent. Investering, det er jo i virkeligheden bare i det her felt, og vi kan så lave tilbagebetaling tiden. Hvis vi siger, at den her det er noget, vi køber per år, så vil det være lige med investering divideret med den forventelige besparelse. Det her det skal så være i år. Det kan vi skrive ved at gå her ved kolon D og skrive symbol, skrive lige med år, sættes efter, og vi vil gerne have en decimal her. Det her det skal være nogle tal. Så skriver vi egentlig bare, at det skal være decimal med 0 decimaler på. Det kan vi kopiere ned her. Vi giver også de her felter nogle ID'er. Det gør vi i kolon E. Her kan vi skrive, at det skal være savings, besparelse, investering og tilbagebetalingstid. De har 3 ID'er, den kan vi bruge, når vi bygger beregner. Jeg gemmer den her fil som hele min regneark,
går tilbage til lead doubler. Her klikker vi på din besparelse, skriver savings, underscore. Når vi gør det, så sætter den automatisk det tal ind, når beregneren er bygget. Tilbagebetalingstid hed noget med tilbagebetalingstid, og vi skriver, at det skal være i år. Nu har vi 2 nøglepunkter i vores beregner klar, og vi går op og uploader regnearket. For at bygge beregneren. Når jeg klikker her, går der mindre end et sekund, og så er beregneren færdig. Vi ser det der. Så trykker jeg på preview, og beregneren er sådan set klar. Når man ændrer noget her, kan I se, hvordan beregneren allerede er bygget. Beregneren kan jo sættes op ved hjælp af editoren, så vi aligner tingene til højre. Men det kan vi alt sammen sidde og lege med herinde i den her editor. Vi kan også uploade billeder, for eksempel et logo herop. Vi kan indsætte nogle nye linjer hernede, hvor vi for eksempel skriver noget om konceptet. Skrive lidt for, hvorfor man kan spare. Skrive noget om os. Hvad er det for et firma, der står bag, og så videre. Når vi er tilfredse, så trykker vi på preview. Trykker på publish. Så kan vi klikke på den her URL, den er født med, og give den en mere mundret URL. Så det kan jo være noget business case example .beregner.net. Business case example demo.beregner.net. Jeg trykker set URL, så er den faktisk live og kørende, og kan ses på mobiltelefoner og så videre, hvor den automatisk flytter sig rundt, som den skal. Så vi har altså lavet en beregner på under 2 minutter ved hjælp af et simpelt regneark, der ser sådan her ud, hvor vi har defineret 4 sliders. Vi har nogle andre inputfelter, radio buttons, nedfaldsbokse, inputfelter, tekstbokse og så videre. Og vi har nogle outputfelter, adskilte resultat. Vi har defineret, hvad de hedder, og kan sætte dem ind på siden med meget simpel underscore funktionalitet, som vi så her. Det var det for nu. Held og lykke med jeres beregner.